Så vil vi gerne se start nummer 6, Line Brandt Hansen og Paige på banen. Vi beder start nummer 7, Olivia Strøm og Felix 4 om at holde klar. Foregående rytter, Silje Bilsø Nardot, får stilkarakteren 7,25 og fremtrukket sin 0,5 fejlpoint, hun er med for kvalifikation, giver det en samlet stilkarakter på 7,25. På banen har vi nu Line Brandt Hansen. Hun er 13 år gammel. Hun rider på ponyen Paige, som er 5 år gammel. Deres bedste resultat er en sejr i LA 2-stjernet. Og i Lines første LA. De har en sejr i LA 2-stjernet. De bliver dagligt trænet af Jeff Pau Nielsen, og deres mål er at fortsætte en god udvikling og finde et godt nyt hjem til ponyen efter jul. Den Line falder på aldersgrænsen. Line er sponsoreret af mor og far. Dat paard heeft misschien nodig om Thank you.